Spin that shit. Skal jeg lige have mig klar? Er I klar? Når jeg siger vej, så siger I stå. Vej! Vej! Når jeg siger vej, så siger I strå. Vej! Vej! Sådan, mand. Det er værst, det er den tredje gang, vi er her. Det er fucking tredje gang, men vi er her. Skak er løn, skak og sådan, det kommer, mand. Ja, igen. Se nu. Kender den der? Who's got the sweetest disposition? One guess who? Who never starts an argument? Who never shows a little temperament? Who's never wrong but always right? Who's never free or starting a fight? Who gets love with all the bad luck? No one can but Donald Duck. Når jeg siger plov, så siger I mand plov. Plov. Når jeg siger H, så siger I sig H. H. What the fuck? Hey. Thomas Wagner. Tak skal du have. Skal vi have nogle rigtige mænd heroppe igen, eller hvad? Jeg tror, vi skal lige. Så lad mig sige det her og nu. Det er kun mænd, rigtig mænd, jeg kan bruge. Rolig som en klippe, men når du slår til, viser du med ildhu, at du kan. Som et tordenvejr. Vi må have styrke som 1000 flag.